Jo. Så det andet, jeg laver på min håndtræningsdag, det er dynamisk movements for at få bygget noget muskel og sådan noget. Så det er sådan, jeg laver rise. Bare lige for at få nogle reps ind, lidt blood flow, og så få bygget lidt muskel og være sådan overall stærk i underarmen. Så ja, her med rise, så tænker jeg bare, jeg skifter lidt imellem armen, indtil jeg får et rimelig stort pump. Og så når at jeg føler, at min rise den er blevet trænet godt, og jeg har fået meget pump, så skifter jeg til pronation. Og så får jeg til sidst trænet noget finger og noget wrist. Så ja, det er det, jeg gør her i slutningen af min workout. Sådan meget chill. Men jeg synes også, det er meget vigtigt, fordi at jeg vil jo altid kunne sende en eller anden pressure igennem. Om jeg er hernede eller heroppe i rise. Og så hvis det er pronation, så om jeg er herovre eller her, om jeg har mistet den helt, om jeg har fået den helt, vil jeg altid kunne sende et eller andet, mod fingrene, mod min modstander. Bare, det synes jeg bliver meget vigtigt. Og så også tænker jeg, at man bygger meget muskel med det her. Og jo mere muskel du har, jo større potentiale har du for at blive stærkere. Og det synes jeg, det er sgu vigtigt at have i underarmen i armlægning, fordi at det handler så meget om hånden, hvem der vinder hånden. Og det er sgu egentlig, det er lidt bro science, men det er sgu egentlig altid scary, når man er mod nogen, der har kæmpe store underarme. Så kan man godt gå ud fra, at de er rimelig stærke. Men hvis man så er mod nogen, der har store overarme, så meget af tiden, så er det bare sådan, at de er måske stærke i et hook, men så kan du bare tage deres wrist og måske koppe over den, og så har de ikke så meget styrke tilbage. Nu kan jeg ikke holde riseren mere. Det her det er 10 kilo. Jeg tænker, at jeg smider en 5'er på, og så laver jeg noget pronation. Fordi det kan jeg løfte mere i. Det kan stort set alle også. Men mindre man er Elmis Gasparini, så er man lige built different i rise. Nå ja, Hermes. Han skal mod Modusov. Det bliver sgu sjovt at se. Alle ser det som en mismatch, og det tror jeg sådan set også, det bliver. Men det kan være Modusov, han kan give lidt til siden. Han flækkede jo Kudetja. Han kunne bare flop, boom. Så havde Kudetja ikke noget tilbage. Og selvom man kalder ham butter wrist, så tror jeg faktisk ikke, at Modusovs wrist den er så dårlig. Især i højre arm, fordi man kan jo se, hvordan han bare sugede Kudetja ind i et hook uden for strappen i 2 runder. Eller først i et hook uden for strappen, og så i et press uden for strappen. Og så da de fik strappen på i 3. runde,
Så prøvede han at top roll, og så mistede han sin wrist. Men der kunne han stadig så flot nå. Så jeg tror hans side pressure, altså det er ekstremt godt. Og så tror jeg, at hans wrist er rigtig god i sådan en hook og press motion. Men han har ikke rigtig noget top roll. Så ja, jeg tror Morozov, altså hans eneste chance, det er at lave et eller andet hook eller press. Men ja, det bliver sgu svært mod Ermes. Ermes har så god top roll, at han kommer nok bare i flop. Og så kan det være, at han stopper Ermes lidt. Men altså, vi så jo, hvordan Ermes han slog Jerry. Det var bare flashpin. Så altså, hvis Jerry slet ikke kan gøre noget mod Ermes i press, så tror jeg heller ikke, at Morozov kan. Men det kan være. Jeg vil sige en match, som jeg hellere vil have set, som jeg hellere vil se en Morozov mod Ermes. Det er Morozov mod Kamil. De har jo haft en kamp i højre, men jeg tror måske, at Kamil han er blevet bedre end Morozov nu. Fordi at altså det var let for Morozov at vinde sidst, men der var stadig lige nogle gange, hvor det var lidt irriterende for ham, da Kamil kom ind i hans pres. Så måske som Kamil flækkede, okay ikke flækkede, han flækkede ikke Michael Todd, men da han har slået Michael Todd nu, så kan det godt være, at han kan gøre noget Morozov. Men ja, jeg tror stadig, at Morozov er lidt bedre end Kamil i højre arm. Og nok også venstre, fordi at han har hook, men nu tabte han så kæmpe stort til Alisson, som måske ikke. Men det kunne være en fed match at se, hvem der vinder. Vi har fået et godt pump. Tænker jeg lige, at jeg prøver 20 kilo, og så prøver jeg... Nej, vent. Det gør jeg ikke endnu. Jeg skal først træne fingrene. Der kan jeg godt blive på 15 kilo. Så det er egentlig godt for fingrene lige nu. Jeg skal nok lige vise det her med. I stedet for at have billedet helt heroppe, så er det, jeg har dem her, og så sætter jeg mit, det der deodorant handle på. Det skulle lidt svært at gøre, mens jeg holder. Yes. Så jeg har dem heroppe ved fingrene, lige under knopene. Og så putter jeg den bare igennem her. Og ja, det synes jeg, det skulle en meget god måde at træne fingrene på. Jeg fik det fra en anden fra Danmark. Eller ja, en af ukrainerne, der træner i Danmark. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad han hedder. Men han uploadede på Instagram Reels den her øvelse. Og så tænkte jeg, at den så sgu rimelig god ud.
kan også mærke, det er en god øvelse for at få noget pump. Men ja, så jeg synes, den containment øvelse, som jeg laver, også med, det her deodorant handle, og så et viskestykke, lidt ligesom Bogdan Stojka, men bare i den håndtag. Det synes jeg, det er den bedste fingerøvelse, jeg har fundet sådan, i forhold til, hvordan det rammer fingrene. Sådan, det føles helt ligesom, når jeg lægger arm. Men den her, det er nok den bedste, jeg har til finger curls, for at få noget dynamisk noget ind. Jeg tænker lige at lave nogle switches mellem venstre og højre hånd, og så er det nok det for den her video. Så laver jeg lidt off-cam, bare de samme øvelser her, så bare sådan rotater igennem dem. Det var hårdt der, det sæt. Men jeg synes, de her dynamiske øvelser, jeg synes, det er rigtig godt for blood flow. Også, jeg har det altid med, at som I kan se, jeg pauser hernede i bunden, og så pauser jeg også i toppen. Det er sådan, jeg løfter, hvis jeg skal løfte dynamisk. Jeg kan ikke finde ud af at kontrollere, hvis jeg bare gør sådan noget her. Det kan jeg ikke så meget lide. Men det ser ud til, at der er rigtig mange, der godt kan lide at træne sådan, så jeg tror, det er lidt individuelt der. Men jeg kan bedst lide at kontrollere det op og kontrollere det ned. Eller sådan have en pause her og en pause her. Så en formation, en pause her og så en pause her. Og rise, pause i bunden, pause i toppen. Det er hvad der virker bedst for mig. Men ja, det var det for den her video. Så ja, i overmorgen kommer jeg til at træne min side pressure. Jeg tænker, at i morgen så tager jeg en rest day. Det tror jeg har brug for. Det fik jeg lige sagt i tidligere video, hvor jeg viste min rise træning. Men jeg følte mig rimelig beat up, kan man sige, fra min træning. Da jeg fik lavet nogle af de andre øvelser, især, low pronation, hvor jeg havde 37,5 kilo på, der kunne jeg mærke, at min bicep, især i venstre arm, den føles lidt weird. Den er ikke sådan helt skadet, men har i hvert fald lige brug for en dags pause. Så i overmorgen, så kommer jeg til at poste en video om min side pressure træning endelig. See you!